Hej guys, og velkommen til den her video. I dag skal vi spille Goat Simulator. Og subscribe. Ja. Altså det første gang jeg prøver det, så ved jeg ikke hvad man skal. Men jeg tror det går ud på at man skal stange andre ting. Så jeg går i gang med at stange nogen. Jeg fik det i går, men jeg har bare rendt rundt og gjort tingene. Så jeg har fået 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eller, jeg ved ikke om man starter med nogen, det har jeg ikke lige lagt mærke til, men ja. Som man kan se, så er jeg ret noob. Eller hvis I kan lige skrive i kommentarerne, hvis jeg er noob, eller hvis jeg ikke er. Ja. Ja, skriv i kommentarer, hvis I vil have mere af det. Jeg ved ikke, er det populært, eller er det ikke populært mere? Ham her, han ligner en røver, så han skal tæsk. Ja. Ja. Au. Er jeg god til det? Skriv i kommentaret. Hvis jeg er god til det, så skriv, du er god. Og hvis jeg ikke er, så skriv, du er god. Ja. Yeah. Bang. Bang, skibelam, bam, bam. De dumme lam. Haha, da. Hey. Prøv lige at se det der. Jeg prøver lige spider-gliden. Continue game. Hey. Continue game. Nå, det ved jeg ikke lige, hvad der skete. Ja. Farvel, guys.